Denne uge den handler om tankens kraft. Det er sådan, at de tanker, vi gør os om, hvem vi er, og hvordan vores liv er, og hvordan verden i det hele taget er indrettet, de har rigtig, rigtig stor kraft og betydning for, hvordan vi faktisk lever vores liv. Og rigtig mange af vores tanker, de er automatiske, det vil sige, at vi er ikke helt bevidste om, hvad det er, vi går og tænker. Man ved, at vi tænker ca. 60.000 tanker om dagen, og at 80% af dem er negative. Og man ved også, at vi mere husker negative ting, end vi husker de positive ting. Så der er noget at arbejde med. Man ved også, at man kan forandre strukturer i hjernen, hvis man begynder at tænke mere positivt. Det er sådan, at vi jo har en meget, meget stærk forestillingskraft og forestillingsevne, vi mennesker. Så det vi forestiller os, det kan vores hjerne ikke altid kende forskel på, om det er sandt eller falsk. Og jeg tror, at de fleste mennesker kender det i forhold til at være bange for noget. Gå på en mørk vej om natten, og man tænker, at der er nogen efter mig, eller sidde i et fly og tænke, nu styrter vi ned. Så kan hjernen ikke kende forskel på, om tanken er sand eller falsk. Så bare det, at vi tænker tanken, nu styrter vi ned, kan sætte fysiske reaktioner i gang i hele kroppen, så man sveder og ryster og bliver bange osv. Og det gælder jo også alle mulige andre mindre ting, at bare det, at vi tænker, ham eller hende der kan nok ikke lide mig, kan sætte følelsesmæssige reaktioner i gang i os. Så det er vigtigt at vide, hvor stor kraft der egentlig ligger i det, vi tænker, og at der jo sker det, der sker i livet, og det, vi kan gøre med det vi har at gøre med, det er jo den måde, vi tænker om tingene på. Og er rigtig fint at lære sig selv at vælge at tænke positivt om mange situationer, frem for at vælge den negative, automatiske vej, som vi tit gør, hvis vi ikke tænker over det. Så der er 2 øvelser, du kan bruge til at arbejde med dine tanker. Den første handler om at prøve at tænke over en situation, hvor du er utilfreds med dig selv, eller har været utilfreds med dig selv. Hvor du skælder dig selv lidt ud, og så prøv at skrive det ned. Du kan skrive det ned, som om det var et brev til dig selv. Om hvad du egentlig siger i dine tanker om dig selv. Rent faktisk er det tit sådan, at vi siger rigtig grimme ting om os selv. Ej, hvor var det pinligt for dig, og nu er der aldrig nogen, der gider at være venner med dig igen. Eller altså virkelig hårde ting, som vi aldrig vil sige til andre mennesker, vi holdt af. Så det der med at skrive det ned, det gør det meget konkret. Og det kan også være lidt skræmmende faktisk at se sort på hvidt, hvor hård man kan være ved sig selv. Så prøv at finde en situation, hvor du dømmer dig selv. Skriv det ned. Og bagefter så lav et andet brev, hvor du er din egen allerbedste, kærlige, medfølende ven i relation til det her. Altså ligesom du ville være, hvis det var dit barn, eller din bedste veninde, eller ven, der kommer og fortalte dig om det her. Så er der tit en helt anden medfølelse eller forståelse af, at men det var jo fordi sådan og sådan, og du er god nok alligevel, eller bare en helt anden sådan kærlig, medfølende tilgang. Og den kærlige, medfølende tilgang er rigtig fint at få sådan en god fornemmelse af, så du kan bruge den i alle mulige andre sammenhænge, og være god til i alle mulige andre sammenhænge, og opfange og lægge mærke til at blive bevidst om, når du tænker negativt om dig selv eller om andre, så du kan ændre den til noget, der er mere kærligt og mere hensigtsmæssigt. Så det er en øvelse i at understøtte dig i at lægge mærke til, at dine følelser og tanker noget, der hjælper dig, og noget, der er positivt og understøttende for dig, eller er det noget, der er nedbrydende. Og i virkeligheden kan vi kun bruge de tanker til noget, som understøtter os. Også selvom vi har gjort noget galt, så ved vi jo godt det. Der er ingen grund til at blive ved med at skælde ud over det. Så det er en konkret ting. Prøv at få den forskellige fornemmelse af de 2 måder at gå til dig selv på. En anden ting kan være, at når du skal sove om aftenen, så kan du slutte dagen af med at tænke over 3 ting, som du har været glad for i løbet af dagen. Eller er taknemmelig over. Eller 3 ting, som du gerne vil give dig selv kredit for. Rigtig tit så klarer vi jo mange ting i løbet af en dag, som vi tager som selvfølge. Så det kan også bare være at sige dig selv tak, fordi at du har passet godt på din krop og været en god mor eller en god veninde, eller hvad det nu kunne være. Så prøv at fokusere på det positive ved dig, eller noget du er taknemmelig over i dit liv. Så du på den måde understøtter det der med at komme ind i en positiv tankegang, så det kan blive mere naturligt. Ja.